skal I lave? Vi er i gang. Er vi i gang? Okay, a trick from each one. The Adam. Nu! Ja, vi tager den. Mand! Jeg vil lige fede af. Hold kæft, det var smukt. Træk den tilbage. Adam, det skal du heller ikke gøre. Du skal kaste den op i luften, og så skyde til den med benet. Godt, så er det Jeppes tur. Nej, jeg vil have et nyt af din have. Okay, så er det Peters tur. Hvorfor? Show me some skills. Er du klar, eller hvad? Ja. Så du starter forfra. Ja, det gør vi bag. Her. Det er bare nogle prøvevideoer, det her så. Ja, så kom det. Stop med at røre dig på røven. Hvad du skal? Men jeg kan ikke gøre det, den der lorte. Vis mig nogle tricks. Skyd den til mig. Okay. Du skal bare kaste den op i luften. Thomas, vi laver bare nogle skud. Ah. Okay, så laver vi nogle skud. Filmer du stadigvæk, eller hvad? Ja. Nej, jeg filmer. Nej. Ja, spil mig, Peter. Det er der bagud til Lige mig. Skal den heroppe. over dit hoved, ikke? Skal den over dit hoved. Kom, kom. Skal den over til dit hoved. Skal den over dit hoved. Skal den over dit hoved. Hold kæft, Anders. Det er dumt i hovedet, Anders. Crazy. In the air, in the air. Nej, Jeppe. Du får den der. Okay, er vi crazy? Crazy shit. Ja, det gør vi bare. Det er hårdt at være målmand. Ja. Okay, jeg er med, Peter. Jeg er klar. Nej. Nej, til mig, Adam. Nej, Adam. Ah! Ja, Ja. på vej. I only use my legs. Hvad fanden? Crazy shit. Nej, Jeppe. Peter, skyd til mig. Du vil. Vi prøver lige igen. Okay, Adam, du træder som heat. Har du en målmand? Det kan du ikke zoome. Jo, på en eller anden måde, tror jeg. Men så skal du gøre et eller andet med hænderne. Sådan anden vej. Lige så stille. Lige så stille. Jeg har ikke sagt noget. Nej. Øj. Til mig, Adam. Anders, nu filmer du. Jeg er målmand. Du filmer. Jeg er målmand. Filmer den? Den filmer. Jeg vil filme. Jeg vil filme. Okay. Prøv den her vildt kamera. Hvad megapixel er det? 5. Ja! Okay, kom nu skal fandme lave det ordentligt. Rouge. Okay, nu filmer jeg herudfra, så Jeppe kom herud. Det duer ikke til det. Kom nu. Hvordan fanden zoomer du ud? Zoomer du ind her, eller hvad? For helvede. Kan du ikke zoome? Jeg kan sgu da ikke finde ud af det. Ind mod hinanden i stedet for ud af mod hinanden. Det var lortet. Det er fucking vildt det her. Gud, her den der bold, så laver vi lige sådan noget. Sådan noget vildt noget, som vi kan have i gæsten. Så går jeg lige lidt længere ud, og kæft, det er varmt det her, mand. Ej, Jeppe, det... Hallo, Jeppe, gå lige væk.
Var du klam? Det er du ikke. Nej, det er du ikke. Nej, det er Så lav en sejrstans, kom herind og lav en sejrstans. Fordi du ikke scorede. Jamen jeg kan ikke finde ud af at filme ind. Spasser. Hvad filmer du ind på det her lort? Står det ikke her? Lortetelefoner. Åh, jeg kræfter myg over det hele. Få Jeppe til det. Kom nu. Jeppe, du filmer. Hey, du er tyggegummi. Ja. Giv et. Jeg har ikke flere. Hold din kæft og giv Jeg et. fik af min søster i går. Er det i din lomme? Nej. Jeg har min mobil. Så du skal ikke råbe, skal det touch, din spas. Fedt. Jeg er klar. Ja, du er ikke klar. Nej. Okay, hvis der kommer til mig, så skal Så se, jeg sidder ned. Du kan ikke score. Nej, ikke når jeg står. Jeg skyder lige, Thomas. Jeg har skydet ved siden af, så lige nu. For helvede. Se selv. Nej, det er godt skyde dig. Skal I skyde noget, der bedre? Det er det, vi kan i gæsten. Det er det, vi kan i kisten. Hvad? Spil dig bolden til mig. Jeg skal bolden til mig. Jeg vil. Okay. Hvad giver du, hvis jeg rammer også? Det er det, der sker, når man skyder med tåen, Adam. Ikke også? Nej, Adam. Det er det, der sker, ikke også? Smash! Det var fandme en god overstolt, Peter. Lige så stille, ikke også? Det kan min mor syg. Folk kan godt skyde, Thomas. Folk kan godt skyde der. Lige på, lige. Ah, godt skyde, godt. Din frækkeste på nettet på dansegulv. Hej, Jeppe. Jeppe, følg mig, din abe. Ja. Stille. Adam, her så prøver noget venstre, saks, free kick. Det skal nok være en saks, ikke? Ved jeg ikke. Det kunne mig, der kan det. Jeppe, stop video. Kan jeg? Jamen, ja. Du skal